det alle sammen, og velkommen til en ny video. Det er en vlog. Er det ikke spændende? Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det her en video, eller det var mig selv, der tror, jeg har sagt det, men jeg har ikke et mest spændende liv, og det er også derfor, jeg ikke laver så mange vlogs, selvom jeg gerne vil. Så i dag, der er det en lidt spændende dag, for vi skal ud til Norge. Når jeg kigger tilbage på min video, så er det stort set det eneste, jeg laver med vlogs, fordi det er det eneste tidspunkt, jeg laver noget spændende. Men som titlen nok også peger på, så skal vi ud og slå nogle PR's i dag. Forhåbentlig. Det snakker vi lige smule mere om, men det er i hvert fald det, vi skal ud og lave nu. Vi skal op ad toget, så skal vi lige have bus 27 ud til Nordhavn, fordi der kører meget, meget få busser. Så forhåbentlig går det sådan lidt bedre, end jeg gjorde de andre gange, hvor jeg har kommet for sent hver eneste gang. Stort set kom på grund af offentlig transport. Så lad os tage ned og få toget. I dag, så vi skal teste squat og dødløft. Nej, squat med dødløft og dødløft. And this man is warming up. Pass more light. Yeah,
Jeg tænkte, da jeg lige sidder og redigeret den her video, nemlig I sidder selv lige nu, jeg tænkte, at i stedet for, eller min plan faktisk var, at du måske skulle tage en plan. Min plan var, fordi jeg skal lave PR over 2 dage, i dag har jeg lavet bænkpres og dødløft, på fredag, altså om 5 dage, der skal jeg lave squat og overhead. Min plan var i starten, at jeg skulle sætte det sammen til én video, men jeg synes faktisk godt, at den her video kunne komme ud alene. Og så tænkte jeg, at jeg kunne lave fredagen til sin egen video. Så jeg vil egentlig bare lave et autoklip, lige forklare sådan lidt, hvordan vi har gjort morgen og jeg. For det sagde jeg nemlig i det allerførste klip, hvor jeg snakkede, det eneste klip, hvor jeg snakkede, at det er lige hurtigt at gøre. Det sad jeg også lidt sult og redigeret. Det gjorde jeg. Så jeg tænkte, at jeg ville gøre det nu. Det vi har gjort. Jeg snakker også en lille smule om det sidste off-season, men som sagt, vi deler op på 2 dage i dag, hvor bænkpres og dødløft. Begge to fuldstændig tilfælde, hvor der ikke skulle være flere kilo. Og det var det heller ikke, skulle jeg helt til at sige. Og så privat, så skal vi have squat overhead press, og de må gerne have ca. 5 kilo, man kan sige mere, i tanken. Begge to, fordi de ikke har været gammel til lang tid. Så de skal være en lille smule konservative, hvilket også giver rigtig fint mening. Dag der arbejder vi op til en 195 kg dødløft, hvilket er en 10 kg PR og 125 kg, hvilket er en tangering af min gamle PR i kilo, kilomæssigt, men jeg varer 5 kg mindre i dag, end jeg gjorde, da jeg ramte 125 sidste gang. Så forholdet mellem vægten, jeg brugt i øvelsen og min kropsvægt er større, og så er det faktisk en PR. Så udover dødløft er selvfølgelig også, der vejede jeg faktisk også 4 km, ramte 185, men der steg jeg både 10 kg overvejer mindre, så det er en endnu større PR, så det er skide godt. Så jeg er super tilfreds, jeg regnede faktisk med, at sådan, da jeg gik derind, der havde jeg nogle numre i hovedet, jeg gerne ville ramme. Jeg ville gerne ramme 120 mindst, jeg var ikke helt sikker på, hvor min bænk lå, fordi jeg skiftede til nyt, hvad hedder det, setup, som jeg kun har haft i en fase. Dødløft, det var engang sidste år, så jeg havde ingen fucking idé, hvor den var henne. Jeg vidste bare ud fra, hvad jeg havde, man kan sige, lavet til de sidste træninger, at 180 var nem. 185, den kunne jeg sagtens få, og jeg ville gerne ramme 190. Altså ramme 195, det var ikke så dejligt. Det samme egentlig med bænk. Om jeg havde ramt 120 og havde vejet 5 km, så havde det stadig været en overall PR. Men fordi jeg ramte 125, som er en tangering, så er det bare ekstra fedt. Så jeg er overhovedet tilfreds efter dag. Som sagt, 5 km begge to. Så kan man sgu ikke rigtig ønske mere end det. Nu har vi sat nogle nye mål. Det bliver lidt mærkeligt ude den her uge. Det tror jeg også, at snakke lidt mere om til fredagsvideo. Men det er bare fordi, jeg normalt skulle have haft et program, så det ikke tænkt ligesom. Så jeg vil egentlig bare gerne sige mange tak, fordi I gad os med. Jeg håber, I har nyt videoen. Jeg vil virkelig gerne lave flere vlogs. I promise. Som sagt tidligere, jeg har sgu bare ikke det mest spændende liv. Jeg sidder stort set kun foran computeren og træner lidt. Jeg træner ikke foran min computer. Jeg laver noget arbejde på computeren, og så træner jeg op i et fitnesscenter. Men det er stort set det. Og off-season videoerne er lidt til træningsdelen. Jeg ved godt, at jeg også kunne lave vlogs, man kan sige, rundt om det. Men der sker bare ikke andet, end jeg står og spiser noget mad, tager til træning, så laver noget arbejde, spiser noget mere, og så går jeg i seng. Og jeg kan simpelthen ikke være kreativ nok. Synes jeg selv i hvert fald, at jeg så også selv være glad for videoerne. Nok til i hvert fald, at jeg gider uploade dem, så ja. Der skal nok komme noget mere. Nu kommer der i hvert fald en på fredag igen, sammen med den her. Og så måske får jeg også fyldt med på onsdag, hvor jeg skal træne med en rigtig fin fyr, som Emil. Så det bliver spændende. Men mange tak, fordi I gad os med. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of lacha. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran out the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.